Jag tänkte att du får börja med att guida oss igenom ert gångna kvartal. Hur har det sett ut? Ja, men generelt set så har vi jo levereret et bra resultat og et bra kvartal med stabil tilvækst. Vi forbedrer vort resultat, og vi hører også vores lønsomhed. Og det, som jeg specielt er nøjet med, er jo, at vi har en fremgang på alle vores markeder, foruden Finland. Vi gør det vældig stærkt på vores største markeder. Sverige har en omsætningsfremgang på 7,5%. Vi har en RevPAR-tilvækst på 7,6% i Sverige. Så som vores største marked, som har, jeg vil sige, de seneste årene måske haft en lidt mere flat udvikling, så har Sverige overhentet sig vældig stærkt just nu, og det er jeg vældig nøjet med. Så generelt set, så gør vi det bedre på alle markeder foruden Finland, og det er bra. Är det här ett tecken i tiden att det är på något sätt just Sverige som går så starkt, eller förvånansvärt starkt? Och vad har ni för förklaring till det? Ja, men Sverige, jeg tykker, at Sverige, vi har haft lidt ulike takt på återhæmtningen efter pandemien, og det her både Sverige og Norge og de øvrige markeder er kommet stærkt igen. Det er jo egentlig bare Finland, som ligger lidt efter. Så tykker jeg, at de sidste 2 årene har vi haft en utrolig stærk fremdrift i Norge, hvor vi også levererer stærke prisfremgange, og der tykker vi jo, at Sverige har ligget lidt efter. Nu er det som om, at Sverige kommer i kap. Sverige vækster vældig både i belæg, men også for med sig priserne. Der hænder mycket i Sverige just nu. Vi har flere evenementer i år, store koncerter. Bad Bunny har præcis har 2 koncerter. Vi har præcis mellem juni ind i juli haft 10-11 dage med Jehovas Vittnes, som jo fyldte hele Stockholm. Så der hænder mere i Sverige just nu, og det er et bra tecken også, når vi tittar fremad og blinker lidt ind i andre halvåret, så ser det ud til, at det fortsætter med at være ganske stærkt i Sverige også, som er vores største marknad, så det er väldigt positivt. Roligt att du tar upp Bad Bunny, det var en fantastisk konsert. Jag har tänkt mycket på funflation-begreppet också när man läste om fotbolls-VM i Nordamerika. Det verkar ju finnas sedan pandemin en trend att man kan ta hur mycket betalt för roliga grejer som helst. Märks det i Sverige också? Går det att fortsätta höja priser, eller är det så att Scandics tillväxt finns mer i ett lägre prissegment? Nej, det går at højne priserne, og vi kan vel blive, vi er jo snelle mennesker her, så vi driver jo en virksomhed, som skal være for alle, og derfor så skal det være tilgængeligt. Det er også derfor, vi har bygget op vores Scandic Go-varemærke, så vi har lidt flere rum tilgængelige for dem, som ikke kan betale lige mycket. Men du har ret, altså der er mulighed for at tage brugerbetalt med de her store evenementer, og det gør vi jo også. Vi driver jo og lever jo og driver så brugpriser vi kan i markederne, og det handler om udbytte og efterforken. Og der er det klart, at vi har præcis haft, I så jo, der gik i Norge med Oslo, og alle folk fra hele Norge skulle jo til Oslo for at se fodbold VM med Norge, som spillede det der, og det er klart, det fyldte hele Oslo også, og det har været en bra start på juli med det. Ja, det låter som Scandic gynnas starkt av en låg svensk valuta, billiga konsertbiljetter och färre som åker utomlands för att semestra. Men jag tänker vi måste blicka ut i er internationella affär också. Vi har Dalata-affären som alltså var den största i Scandics historia. Vad kan du säga någonting om statusen för den affären, och som alltså handlar om ert liksom inträde på UK och Irland? Vad är status just nu? Ja, tak for den frågan. Det er bra, fordi vi har jo faktisk drivet Shaden Dalata siden 7. november i fjol. Vi driver det jo just nu på en managementaftale, hvor det er Pandox, som har købt bolaget, og mens vi holder på at dele bolaget i 2, man kan sige, Pandox tager 3D'en fastigheder, og vi tager alt andet. Og det er den carve-out-proces, vi er igennem just nu. Og den går endeligt plan. Den går fuldstændig endeligt plan, og der er ingen overraskninger til den. Så der kommer vi at være klar med den i 4. kvartal. Og så kan man sige, når man tittar på Dalata som virksomhed, så levererer de bedre end i fjol. De har tilvækst både i Irland og i UK.
Og på det sæt, så er det jo faktisk en endnu bedre bolag, vi kommer til over her i fjerde kvartal, end det vi forventede os, da vi købte det. Så det her, det er ikke bare Scandics største forværv, det kan se også vældig tydeligt det bedste forværv, vi har gjort i historien. Og nu har vi jo præcis også meldt ud, at vi har klargjort vores finansieringsaftale med lånebankerne og har fået alt på plads med det. Og der var også vældig stor appetit på at være en del af det. Så på det sæt er det jo et signal om, at når bankerne gerne vil være med, så er det jo fordi, at vi står et stærkt sted, hvor vi jo ikke har særskilt mycket skyld i bolaget og står vældig stærkt. Så Dalata går faktisk bedre end forventet, og selve den her proces med at tage over bolaget, den går egentlig plan. Joel Backesten, Danske Bank, har en fråga här. Ja, jag tänkte lite på Finland. Du nämnde att det inte riktigt går som ni vill där, så att förstå vad som händer där. Och nämnde även i rapporten att ni arbetar för att ändra eller förbättra Finland. Vad mer precis gör ni då? Ja, men det er, vi forsøger, altså Finland har jo været drabbet af både kriget, man kan sige, og det er klart, de har svært lange grænser til Rusland, og vi mangler både russere, og det betyder også, at finner ikke flyger den her long-haul-trafik fra Asien, fordi man ikke flyger over Rusland, som man gjorde før. Og det er man drabbet af, og det betyder jo, at Finland de seneste år har skulle stille sig om til et land, som skal hente sine gæster og sine turister fra andre markeder. Og det er nogle ting af det, vi gør. Så man kan sige, vi fokuserer vældig mycket på, hvordan vi driver gæster ind til Finland i vores ægte system, hvordan vi kampagner ind. Og når vi titter på det, så ser vi også, at vi faktisk får langsomt effekter af det. Derfor ser vi jo også, at tredje eller andre kvartalet her nu, det var et svagt kvartal. Der var lidt mindre i Vanovang, og der hentede ikke lige mycket som i fjol. Men tredje og fjerde kvartalet, når vi titter frem, ser mere ud til at leverere i linje med i fjol, så på ganske bra belægningsprocenter, hvilket også gør, at vi også i Finland kan drive lidt bedre pris nu i andet halvår. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan være med sammen med resten af markederne og forsøge at bygge op mere turisme og sikre os, at vi får vores andel af affærsresenærerne ind i Norden også til Finland. Og det forsøger vi at gøre. Det tykker jeg, vi har haft brug fokus på længe, og det ser ud til, at det går langsommere end de andre markeder, men det ser ud til, at det kommer nu successivt ind mod andet halvår.